aften i juleønsket. Tror du ikke, at Michael han har lyst til at hjælpe til med sang? Er det bare derfor, jeg spørger mig? Hvad er der sket? Han blev angrebet af en dæmon for 3 dage siden. Jeg kendte ham meget lidt for mange år siden. Har de været kæreste? Juleønsket i aften kl. 20 på TV2. Lille store verden, hvordan skal det dog gå? Kaos, krig og uvenskab, hvem har du at stole på?